ind i description, og så kan jeg ellers bare komme med job. Som sagt skal vi spille lidt let's play, og jeg tror bare vi begynder nu. Jeg starter lige med 3. Jamen, jeg skulle lige finde noget træ. Vi kunne... jeg tror lige, jeg laver en pickaxe, og så kan vi begynde at finde noget sten. Det ville i hvert fald være en god idé. Det er det. Det her er min første. Det her det er en af de første videoer jeg har lavet, så bare kom med noget kritik, hvis jeg synes der er noget jeg skal lave om på, eller tig stille. Så bare kom med noget kritik, hvis I har lyst, og hvis I har lyst til at se flere videoer, så må I skrive det på filmen, og ja. Jeg skal lige stik, så jeg kan lave bedre værktøj. Jeg er faktisk sammen med en, der hedder Katja, a.k.a. Fuglebær, som bare desværre ikke har en mic, så hende kommer jeg ikke til at høre tale, men okay. Ja. Ja, så er vi i gang igen. Hey. Stop lige med det der. Det er faktisk lidt provokerende. Så lukker du mig bare ind. Det bliver mørkt. Vi skal finde noget kul. Det synes jeg var god. Har du fundet noget indtil videre? Ja, jeg har fundet noget kul. Det er jeg også her. Hvad så? Der er også noget kul. Der er masser her. Der er 2 år her. Men det er faktisk en lille smule lige meget, om det er mørkt, fordi at ja, der er jo ikke nogen monster. Nå, ja, det er da rigtigt. Jeg kan selvfølgelig sikkert også men jeg tror i hvert fald også, der kommer nogle hvor der kommer med monster på, måske på et tidspunkt. Det synes jeg nemlig ville være en god idé. Vi kan da bare tage til Wild næste gang vi laver en video. Ja, det synes jeg var en god idé. Jeg var lige bedre pickaxe. Jeg var også lige økse. Så der. Så nu får vi knivryster pølse.
Hvor gjorde vi af Jeg havde Wooden? bare lige lyst til at sige det. Hvor gjorde vi af Wooden Banks? Med benchen. Den er lige her. Gå. Et eller andet sted. Jeg laver bare en ny. Jo, den er her. Jeg ødelægger den bare lige at tage den med. Så der. Så klikker jeg. Så løber jeg bare lidt. Der er blomster. Hvad mere hernede? Jeg har blomster med på min rejse. Haha, jeg fører dig. Nå, vi skal videre. Der er bare en, der skriver til mig hele tiden. Ja, det kan ske. Jeg tror på... Jeg tror lige, jeg slår Invisible til, så jeg ikke kan se, hvad der skriver til mig. Lad nu være. Jeg skriver til mig. Men vi elsker kage også lige pludselig være med, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det må han da godt, hvis han har lyst. Jamen, lige pludselig så var han over ved os. Det er det, jeg mener. Men han står lige foran mig lige nu. Med blomstiver. Sådan der, jeg har lavet nogle torches. Jeg har fundet en mine. Jeg ved ikke, om vi skal prøve at gå ned i den. Jeg fandt i hvert fald noget kul hernede. Før. Og der er meget med igen. Kan I se. Ej, Men nu? det er bare stadig et skriver til mig. Ej, nu slår jeg bare det nok det stykke. Så kan jeg hvis jeg kører noget. Hey, der er iron. Hernede. Hvad laver kage, elsker? Det ved jeg ikke. Jeg tror også, han spiller survival eller noget. Jeg ved det ikke. Nå, han kigger bare på udsigt. Der er en hule her. Den skal jeg seriøst nu. Nå, det er du lavet. Det er hernede, jeg fandt iron. Iron, hvad ser jeg? Har meget iron. Ja. Men jeg er langt fra at søge det hele igennem, fordi det ser ud som om, at der kan blive ved. Har du noget... har du nogle, hvad det hedder, fakler? Ellers så kommer der med glæde med nogen. Det har jeg ikke. Jeg kører bare på Bright, så jeg kan se mørk. Det er egentlig meget smart. Har lava hernede. Hvor? Her, hvor jeg er. Et andet sted. Og hvor er du henne? Du er længere nede end mig. Nej, men seriøst. Det er ikke så langt, der er ikke nede, at det begyndte at komme lava. Det var bare en kilde. Der er mere. Jeg kommer. Hvor er du henne? Jeg kan se dig. Okay, jeg kan altså ikke se dig. Au. Godt, jeg har noget mad. Det er allerede brugt op her. Jeg kan altså godt se dig. Du står lige over mig. Nå, der. Jeg fandt dig. Hej. Hvordan fanden kommer man ned til dig så? Der. Måske. Jeg er på vej op. Nej. Ikke der. Ja, jo, nu kommer op i den tid. Hvordan fanden kom du der? Hey, der er kul her. Ja, derovre. Og vand. Her har jeg været, tror jeg. Jeg skulle da nice, at jeg lige fandt en mic. Eller min lille frøen kom ind med en mic, hedder det. Ja. You reaches the maximum level. Så har jeg reachet, eller så er jeg level 12 i mining. Igen. Seriøst. Jeg har minet sindssygt meget, og jeg har kun i... Seriøst, jeg ved ikke engang, hvad for level jeg er i. Jeg er måske 4-5. Prøv at skrive jobs. Job stats hedder det. Ja. Jeg er 11 i bygger og 12 i miner. Jeg er kun 3 i miner, og jeg er level 1 i landmænd. Nå, har du din workbench med? Ja, jeg har en workbench. Godt så. Kan du sætte den? Seriøst, hvorfor har du egentlig pisken? Fordi jeg er en pige.
Jeg laver altså lige en kiste, og så laver jeg en Phoenix. Ja, okay. Så kan jeg brænde noget af det her. Det synes jeg. Hvad er det, du laver? Er det iron? Ja. Ja, så sætter jeg lidt mere i. Godt så. Jeg skal så imens. Jeg går op og udforsker det her. Der er vand, og der er rigtig meget vand. Men der er også kul igen. Der er kul overalt hele tiden. Har der været heroppe før? Skal jeg fjerne vandet? Det ved jeg ikke. Prøv at komme op. Der er også mushrooms. Der er røde mushrooms op. Er der? Ja. Nails. Jeg fjerner lige vandet. Ja, deroppe. Okay. Bing. Nu rører vand ned. Nu rører vand ned. Er det en anden cave, eller er det bare... Ja, det tror jeg faktisk, det er. Det ser sådan. Okay, der er altså en lille smule lag på serveren. Det må jeg så undskylde. Det ved jeg ikke. Det må jeg undskylde. Enten er det mig, der lagger, eller så er det bare lige serveren, der lige lagger en gang. Jeg tror måske, det kan være... Ja, jeg ved, det er en af delene. Det lægger ikke så meget for mig i hvert fald. Her, der er noget lys. Der er bare en... Au. Der var langt ned. Ja, der er lidt muligt, jeg lige har fået. Jeg ved ikke engang, hvis jeg kan nogen steder hen. Jeg kigger den her side her. Der fører bare langs ned i. Til et nyt hul. Men jeg synes, min lille søster står og kalder på mig hele tiden. Ja. Er du kommet på YouTube? Men jeg synes, Der er mere iron her. Du kan bare sige til hende, at den kommer på YouTube. det har jeg også lige gjort. Eller nej, det har jeg egentlig ikke nu. Men hun ligger lige inde på den anden side af væggen, så jeg tror faktisk, hun kan høre det. Og jeg har også fortalt hende det. Så Kommer hun på YouTube? kommer den på YouTube? Jeg kunne lige forestille mig det. Har du egentlig en kode på YouTube? Ja. Ja, Det har ja. jeg også. Det har jeg også. Jeg har Det skal man have, ellers så kan man jo ikke sætte nogen ind for fanden. Ja, man kan jo lave en. Ja, ja. Jeg har en kode, og du har en kode. Hvad for en skal vi sætte på? Det bestemmer du helt selv. Det er dig, der recorder. Jeg sætter den bare på min egen. Så får jeg min første, hvad det hedder, video. Film. Jeg har en film, men det er, hvor jeg spiser en ostemad baglæns. Det var fordi, der var sådan en ting på en iPhone, som man... Der er iron herover, hvis det er. Der er også iron her, tror jeg. Der var i hvert fald lige en her. Så har jeg 2 iron. Og en masse kul igen. Skal vi snart bruge mere kul? Det ved jeg ikke. Og forresten, hvordan fanden var vi kommer op igen? Du kan bare mine noget cobblestone, og så kan du bare lave hul op. Nå, jeg mener mere op til vores Phoenix og sådan noget. Nå, jeg kan ikke engang huske, hvor det er henne. Nej, lige langt. Det er et problem. Det her, der har jeg været. Det var det første sted, jeg tjekkede. Det kan ikke være det her. Så tror jeg, det er heroppe i nærheden. Ej, men seriøst, lad være med at skrive til mig. Jamen her. Nej. Det er ikke dig, der har skrevet til mig. Fordi du har ikke skrevet. Måske her. Ja, jeg fandt stedet. Yay! Okay, jeg har 2 iron til. Det er brændt. Cool. Jeg har 12. Åh. Jeg laver lige min op. Jeg gætter på, at der sikkert kommer flere film. Hey, hvad skete der? For ellers er det en lidt kedelig let's play. På et afsnit. Okay. Det tror jeg ikke lige, du skal regne med. At det kun er et afsnit. Og måske skulle jeg lige gjort min skærm stor. Det må jeg sgu undskylde, drenge og pige. Okay, hvor var så Phoenixen? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er hernede i et eller andet. Der er lavaen i hvert fald. Ja, der er lava her. Så det er heroppe et eller andet sted. Det er jeg sikker på.
et chok. Okay, Der er du hugget ned eller op. vandet Her, jeg fandt det. Pis, jeg har altså ikke, hvad det hedder, jeg har ikke nok sticks til at lave en. Det har jeg. Jeg kan godt lave sticks. Jeg kan godt lave sticks. Kan du så ikke give mig et stick? Jeg har... Jeg kan bare give dig 2 stykker. Tak. Nu skal jeg lige lægge noget mere iron i. Nå, ja, sorry. Tak. Jeg har byttet den bare op i halv. Jeg skal ikke bruge så meget. Jeg skal kun bruge til en pickaxe. Jamen, jeg lader altså også en spade. Det er altid godt at have en spade på sig. Hvor fik jeg de der melon seeds og pumpkin seeds fra? Det ved jeg godt nok ikke. Hvad fanden er det for en god gang? Hvad? Nå, Så får jeg lige lave med sådan en der. men skal vi overhovedet bruge mere kul? Det tror jeg ikke. Det kan jeg ved. Der er en gang her. Yay, jeg elsker gangen. Ja, der er selv, der har lavet den. Er det mig selv, der har lavet? Ja. Yeah. Så prøv at se deroppe. Der. Okay, jeg har lava. Nej. Hey, jeg laver altså lige en lava bucket. Eller jeg laver lige en bucket til at få lavaen op i. Ja, det hjælper ikke noget. Fordi man kan ikke sætte lava. Nej, men så bare få det væk imens det. Kan du så ikke bare gøre sådan noget? Nå ja, man kan bare sætte en cobblestone. Jeg vil også bare lige komme til. Sådan. Min næse den klør. Nå, skal vi hugge nedad, sådan så vi kan være, måske vi finder noget diamond. Ja, men jeg skal også snart logge. Okay. Så. Skal vi bare logge den herfra, og så... Det kan vi godt. Så kan vi lave videre på det i morgen.